En af de ting du kan opleve her, det er for eksempel det her, hvor man skal for eksempel gennem nogle af de her noder, tror jeg der, hvor man kommer sådan en sjov lyd ud af dem. Og du lægger mærke til, at det hele er omvendt. Det hele er i tre, sådan 3D-agtigt noget her. Så det er faktisk meget sjovt at være igennem det her. Og man ser meget, man ser kun, tror 2-3 gange med det her. Men det er stadigvæk sjovt at prøve det. Og andre gange, så kommer du til at vælte nogle dyr. Så der kommer det her ud. Sådan en slags... ja, lian, tror jeg det hedder. Hvor man skal, hvor man så kommer op af her. Og så kan man se sådan nogle kugler her, hvor man kan ligesom smadre dem på den måde. Her kan jeg lige se et andet eksempel på, hvordan det her med lianen virker. Du kommer så også til at møde nogle bosser her. Vi er færdig forskellige levels, men når man så har slået dem, så kan man få nemlig det her power star, som man gør i de forskellige spil her. Jubi! Så har vi fået vores første power star, og en grand star, som vi så før. Spillet her, den gør faktisk mange gode ting her, gør mange fordele i det her spil. For eksempel det her Red Star her, som får en til at blive sådan en slags Super Mario, eller Fly Super Mario. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Men altså, man får Mario til at flyve i hvert fald. Og det er faktisk meget sjovt det her, fordi så kan man komme rundt på de forskellige baner. Og det får man så senere i spillet, det får man ikke i starten af spillet. Men altså det er faktisk meget sjovt at prøve, men jeg tror ikke, man kommer til at møde det i selve spillet her. Men stadigvæk, man møder andre ting, for eksempel B-Mario, eller hvad det hedder, Spring-Mario, hvor man bliver sådan fjeder, og så kan man springe rigtig, rigtig højt. Ja, så der findes mange forskellige stars her, som man kan bruge til selve spillet. Og det er jo så kun en af dem, som vi så her lige nu. Men det var ikke hele dagen det her. Så på en anden, som I kan høre på musikken, så stopper den på et eller andet tidspunkt i hvert fald, som I kan se her. Og en anden ting, I kan lave i det her spil, det er så, hvor I skal, hvor det gælder om at svømme mod pingviner, så at man slår en rekord. Og så kan I lige se en lille hurtig demonstration af, hvordan det her det fungerer. Så det er faktisk meget sjovt det her. Læg så lige mærke til, at jeg spiller som Luigi her nu, som man godt kan spille med. Og en af de her, det er så en af levelsene, man kan også kan spille på. Der er det så bare for, en for sjov. Det er ikke sådan decideret, det er ikke sådan decideret vigtigt i det. Men det er alligevel en sjov aktivitet, man kan lige kan lave med sin Wiimote. Og her er det sådan en slags golf-agtig noget. Fordi her der skal man, her gælder det så om at få
den hører sin kugle her, som en stjerne, til at gå ud. Altså, så den der stjerne der kan gå ud af sin kugle. Og det kan man kun være nu inde til golfen. Ja, den hedder golfbane her. Og det sjove ved det her er, læg mærke til musikken her, fordi at fordi når at når man går det hurtigt, når man går det hurtigt, så går den også hurtigt. Eller når man går det rigtig, rigtig langsomt, så går den også rigtig langsomt, altså musikken. Ja, yeah. Og så er jeg ikke særlig god til det, men man bliver god til det, når man har prøvet det i lang tid i hvert fald. Og som det sidste her, inden anmeldelsen, så vil jeg gerne lige vise jer det her sjove spil, eller sjove, det her sjove noget her, hvor man skal ride på et dyr, og så kan man sådan ligesom surfe på et eller andet dyr, og så bagefter skal man, så skiller det om at komme hurtigst i mål. I kan lige se en hurtig forsmag her, hvordan det her fungerer, fordi det er meget, meget, meget sjovt, egentlig. Ja, det var så det for den gang, og jeg vil gerne give den 10 ud af 10, det her spil. Jeg synes faktisk, den er meget, meget godt vellykket at lave, og jeg synes også, at den er meget godt som 3D-agtigt lavet. Det er en helt ny måde at bruge Nintendo Wii'en på, og det var faktisk også lige på det tidspunkt, at Wii'en blev udgivet, og sådan lidt efter der. Så 10 ud af 10. Måske kunne du bruge sin online mode på et eller andet tidspunkt. Det ville i hvert fald være virkelig, virkelig fedt, hvis der kunne være sådan en der, hvis man kunne spille sammen med andre. Men man kan faktisk godt spille sammen med to i en single player mode. Så man kan godt spille sammen med to, eller med sin kammerat, men man kan ikke sådan spille med to player, sådan det sidder. Det var sådan lidt sur over. Man kunne heller kæmpe mod hinanden eller noget. Men jeg synes stadigvæk, det var godt og vellykket. Så 10 ud af 10. Så det var det for den gang. Jeg håber, I vil kigge mere på min hjemmeside, som hedder projekt-spil-internet.blogspot.com. Og husk også at se på snyd.dk's hjemmeside, hvor vi har lavet flere anmeldelser. Vi ses!